romantico. Hvad fanden er det for noget? Ud med dig, du. Kan du flytte dig, mo-mand? Eller køl over? Og så bliver du flad som en mo-pandekage. En mo-ski-pandeski-kageski. Ja, skal du både snilske eller både snilske? Jeg skal have noget musik. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til, du. Yes, du. Lad os lige tage den. Lad os lige tage og snakke lidt om det. Hvad skete der lige i går for Brian her? Det ved jeg heller ikke. Det er lyden fra i går, jeg snakker om. Det er lyden, jeg tænker på. Fordi jeg lavede jo om på lyden i går. Og det vil jeg så bare have lov til at sige undskyld for, måske. Eller... Og det er derfor, jeg seriøst mener, at jeg skal have noget feedback på det. Det bliver jeg nødt til, fordi jeg kan ikke bare gøre sådan en ændring, uden at lige høre jer ad, hvordan I havde det med det, om var det mystisk eller hvad. Fordi I er jo vant til at have de her, alle den her ekstra støj og larm og alt sådan noget, som plejer at være der jo. Så jeg ved ikke lige, hvad vi stiller op med, om det er noget, vi skal gøre noget i. Og jeg har nemlig glemt den i dag. Jeg tror ikke, jeg har glemt med vilje, fordi jeg tror, jeg har glemt den. Jeg tror, jeg har glemt med vilje, fordi jeg gerne vil høre jeres mening først, før vi gør det igen. Nu kørte vi halv i går for ligesom at teste det af og se, hvad I synes og har at sige til det. Og hvis I synes, det er noget jøl og pangel, og det gør vi igen, så lad det være. Det er trods alt jer, der skal sidde og lytte og se til det og høre på det og så videre. Og hvis det ikke var jeres kop te, kaffe, et eller andet, så lad det være, fordi jeg er en flink fyr for fanden. Det er jeg sgu da. Sgu da en flink fyr, mand. Altså, det gør man, man gør det ikke bare for at irritere sådan nogle søde mennesker, der kommer ind og sidder og ser på ens video. Han så gået med den igennem hele byen. Gennem hele byen. Jamen, jeg ved nemlig, der bor en dansk fragtmand her et eller andet sted, eller en vogn et eller andet, som sætter sin hund til ladning. Og det er sådan en elhund, man bruger, når man har en lastbil og kører med paller. Så sådan en elhund der sættes til ladning. Så nu tænker jeg bare, at man er gået fra den ene ende af byen til den anden ende af byen med den der elhund, for ligesom, fordi man glemte at tage den med hjemmefra, eller man glemte at tage den, ja, af en eller anden årsag. Ja, eller også så var man inde med nogle varer et eller andet sted. Men ja. Også lige meget, det kommer ikke meget ved. Jeg vil bare høre, hvordan det løses med det lyd der. Det bliver jeg nødt til. Så vil jeg sige en rigtig, rigtig glædelig fredag. Glædelig kommende weekend. Om ikke så mange timer til håndværkerne. God weekend. Klokken er 12:03. I har sikkert fået fri. Vil du være sød eller være med det? Jeg har sagt det til dig før. Og jeg brændte og svogle over det i går også. Eller det var i går. Det gider du lige lade være med det. Og lastbil, gider du køre lidt stærkere? Vi har også børn, der skal hentes i dag. Altså, hvorfor ligger du og kører? Okay, du skal bare ud af byen og op i fart. Okay, fair nok. Jamen, så accepterer det. Det blæser igen dag, der kommer ingen droner. Det er så træls, man. Nu endelig får drone, kommer alt vinden bare. Eller også så er det, fordi jeg ikke har lagt mærke til det, fordi nu har jeg fået en drone. Nu er jeg nødt til at tage højde for vinden, jeg kan ikke bare sende skidtet op. Der må jeg så sige, sådan en selfie-stik der med sådan et, hvad hedder det, sådan 360-kamera der på. Det er faktisk lidt smart. Fordi der kan du få sådan en, er det en 5 meters pind eller sådan en eller anden, sådan en 5 meters selfie-stik, du bare kan skyde op. Altså 5 meter over hovedet på det er alligevel også en del, ikke? Det er ikke et normalt synspunkt i hvert fald. Men vi er i gang. Det er fredag morgen for dig. Fredag middag for dig og torsdag morgen for mig. Det var sådan det var. Ja, man skal passe på, at man ikke kluder rundt i det. Jeg har lagt mærke til Casey, han nemlig også begyndt at bruge den der, hvor han laver nogle skud, hvor man står og tænker, er det lavet med dronen det der? Eller... Fordi han får et eller andet kørt ind igennem vinduet ind til sig. Og der sidder jeg og tænker, er det droneskud det der? Det er eddermame godt manøvreret ind igennem en vinduesspræk. Så senere så fortæller han så, at startskud der, det var ikke lige lavet sådan, det var lavet med den her. Og så den der mega lange pind der. Det er meget bedre et eller andet sted. Også det, at pinden den kan forsvinde under sådan en 360-kamera. Men jeg er nu nok nødt til at sige, det bedste vlogging-kamera, det vil nok sige, det er faktisk et GoPro. Af dem, jeg har mødt. Det kan godt være, at man kan bruge en af de andre, men at du kan få sådan et mediehus, du kan få bedre lyd på, du kan tilslutte en mikrofon, du kan sågar tilslutte en knaphulsmikrofon,
du kan putte lys ovenpå, du kan få sådan en fin lille fed setup, hvor du et eller andet sted er, hvor du bare er i stand til at gå i gang, tryk knap, kør. Du skal ikke tænke på dybde forskelle, eller har jeg fået sat min skarphed rigtigt, eller har jeg husket min rigtige shot, og jeg kom til at spille den efter jeg tog billeder, har jeg den rigtige mængde ISO på, er der for mørkt herinde eller et eller andet. Altså, der må jeg sige, der kører GoPro bare selv. Jeg putter så godt nok lys på, når jeg føler, jeg tænker, jeg synes, nu er det måske for mørkt til GoPro, eller til billedet der er godt og kan klare sig selv. Men der må jeg nok sige, GoPro, det er lille, det er nemt, det er kompakt. Jeg har 3 batterier i lommen. Jeg skal ikke have ekstra linser og objektiver med. Jeg skal ikke jeg synes godt nok, det er nemt. Jeg må nok sige, jeg er blevet lidt fascineret af det. Det er underligt, når jeg går hen og bruger mit kamera, fordi så kommer der dybde skarphed på, og så kommer det til at se lidt anderledes ud, og så står man og tænker, det der ser lidt mere professionelt ud, men GoPro er bare designet til det her. Ej, det er design til action, det ved jeg godt. Skal du have en fed film, hvor du kører ned ad en bjerg, så er det GoPro. Men altså, der må jeg sige, den er jo super genial til det her formål. Det her, det er det perfekte. Og der er så mange, der spørger efter perfekte kameraer til vlogging og sådan noget. GoPro. Eller actionkamera. Jeg ved bare ikke, hvor mange andre actionkameraer gør det samme i ekstra udstyr. Det har jeg ingen idé om. Jeg ved ikke, om der er andre, der laver sådan nogle medium mods der, hvor du så kan tilslutte ekstra udstyr og putte lille HDMI, mikro HDMI ind og hvad mere der er. Der er mikro HDMI, og så er der USB-C til ladning, tror jeg nok det er. Og så er der mikrofonstik på bagsiden af den lille dims, I sidder i. Uden det, så har du ingenting. Så har du bare en USB-C. Det er sgu lidt smart. Jeg er ude for at hente mit første skolebarn. Vi er landet. Vi er faktisk på vej op i deres gårdsplads, haveagtigt eller andet her. Så vi må nok hellere lige finde på noget andet at lave. Jeg skal have noget musik også. Og der er faktisk ved at være Dalun hen. Det var da dejligt. Og ikke for Dalun, men lige til pas Dalun. Vi ses senere, når jeg har kørt skolebørn. Når jeg har fået den hentet og samlet op. Børn er samlet op, og børn er læsset af, og børn er gudjømme også træls, fordi de har glemt at sætte deres sæl ordentligt. Så nu sidder jeg nu har jeg det der forpulede rasleværk dernede. Jeg overvejer at klippe sælerne af, men det må man sgu lige. Fordi det er sikkert så. Ja, men så lad være med det der, mand. Det regner sindssygt. Det blæser sindssygt. Og jeg har sejlerdæk på. Det er bare næren. Det hedder ikke sejlersko, det hedder sejlerdæk. Sailor shoes. Har jeg aldrig hørt om dem? Ej, jeg ved, de gamle de har i hvert fald. Den ældre generation har i hvert fald hørt om dem. De unge de har måske, fordi det er ikke moderne, og det er ikke rigtig moderigtigt, og det er ikke... Nej, det er okay. Det er okay. Men det var fancy dengang. Og det var tjekket og cool engang. Ja, det er det ikke mere. Rul nu. Rul nu, ungdom. Rolig nu. Der er ingen, der presser ned i dem. Er der det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg kan ikke forestille mig i hvert fald. Jeg er på vej over for at tanke, og vi har en mangelvare på 3 streger. Så det må jeg svare til hvad? 8, 16, 24 liter. 24 plus det løs. Så vi kommer op på 30? Så det er et godt spørgsmål. Jeg mener det helt seriøst. Jeg vil gerne have noget feedback i forhold til den lyd fra i går. Det bliver I nødt til at give mig, for ellers så ved jeg ikke, hvor jeg står. Og hvis I ikke synes, at det lyder godt, eller sådan et eller andet der, fordi I ikke får al den ekstra lyd med, eller hvad I nu mener, så jeg er nødt til det. Jeg er nødt til at spørge om det. Jeg er nødt til at have noget feedback på det. For ellers så går jeg bare hen og ændrer til, og så er det synd for jer, hvis I ikke bliver følge med. På grund af lyden ikke passer til jer. Fordi det er det her, I er vokset op med, eller hvad man nu siger. Det er det her, kanalen er vokset op med, eller... Og lige pludselig kommer jeg bare gerne og vil gøre det bedre, fordi at jeg så og fik og hørte en idé. Ja, jeg ved godt, det er noget værre noget. Man skal lade være med at gå for idéer. Det bliver noget grimmere noget. Frøken Lille, du boede i Arden, ikke? Var det ikke det, jeg synes, jeg hørte jer den dag, da vi skulle køre hjem fra julefrokost? Så der boede du i Arden, ikke? Var det ikke det, vi blev enige om, eller du blev enige, eller det er i hvert fald det, jeg blev enige med mig selv, om du gør. Og lige uden for Arden, ikke også? Lige uden for Arden, ikke også? Der er det her savværk. Kommer du ud til savværket, så er du kørt for langt. Gør det besværligt? Ja, det gør jeg. Hvorfor? Fordi jeg er smadrygtig. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan snappe et billede nu her i dag, så du kan se, hvad der er snakket om. Jeg ved ikke, hvad den blomst den her. Jeg er fuldstændig ligeglad, om den hedder Tullemor, eller om den her. Nej, det er sådan en rom, det er en whisky. Det er en whisky. Tullemor, det er en whisky, Brian. Ja, og jeg er ligeglad, om den her Tullemor, eller om den her Gravsten. Jeg er så ligeglad.
Det er bare den blomst, og det er den, og det er, og det, er det, Brian han er fokus på. Selvfølgelig er det ikke fedt at komme ud og ligge ned i regnvejr, det er ikke fedt at tage billeder i regnvejr, så det er heller ikke det, jeg tænker. Men nu kommer jeg lige her forbi, og så gør jeg lige det, og tager en billede. Okay? Okay, godt. Hej hej! Okay, godt. Hej hej! Se, det der hvide... I kan ikke se. Der er for lidt af dem. Det der hvide blomster. Jeg tror, det kunne blive godt. Men med sådan en. Det tror jeg. Må vi se, fordi jeg tror, at den der motor, der, den er ved at være stået af, og den giver ikke at arbejde mere. Og der! Og der! Vi er lige nødt til at holde ind her. Kan vi ikke godt se det igennem ruden, det der lille frøken? Ja, blomster! Så kører vi igen. Jamen, jeg skulle lige tage en billede af skovblomsteren der. Blomsteren, nu kunne I måske også se dem igennem de dukkede. Hvad dine dukkede ruder? Jo, for jeg har ventet lange nætter i dine kolde stuer. Hvor en varme valpe på alle de dukkede ruder. Jamen, jeg kan ikke synge. Jeg ved det godt. Jeg skulle aldrig være. Nu har jeg bare ødelagt din dag og din stemning og din humør. Og oven i købet fredagshumør. Det er ikke okay, Brian, at ødelægge folks fredagshumør på den måde der. Nej. Det er da fuldstændig rigtigt, og jeg er tokig på dig, mine og foreningens vegne. Jo! Hvad er dine dukkede ruder? Jamen, jeg tror bare, vi ses senere. Jeg har ikke noget på hjertet lige nu. Det føler jeg ikke, jeg har i hvert fald. Så det var lang tid af ingenting, ikke også? Ja, ja. Ja. Vi ses senere. Jeg sidder der ved at redigere og godt i gang og sådan noget der. Så ringer Yberfyrsten lige og siger, hvad Brian, kan du ikke lige tage en tur fra den og den til den og den? Jo, det kan jeg vel godt. Jeg går vel ud fra, at du ringer til mig, fordi du ikke har andre, jo. Nej, det er bare fordi, du er den nærmeste. Nå. Jamen, det kan det i hvert fald. Det gør jeg lige. Vi kører simpelthen lige over hende og en kører rullestol, som jeg tror, jeg synes, jeg husker og mener, at han sagde, at den skulle til Fysen. Så den kører vi lige over hende der. Og så er det tilbage til redigeringsbordet. Så må vi se, om han så har andre tossige idéer med Yberfyrsten. Og det der har han jo engang med. Yberfyrsten har samtidig tossige idéer. Og nogle gange så har han ikke tossige idéer. Og nogle gange så har han tossige idéer. Nogle gange har han ikke tossige idéer. Ja. Det var tydeligvis ikke, hvad jeg troede, det var. Jeg troede, det var til Fysen, men det var det ikke. Det var så åbenbart til skolen heroppe. Skolens tandlæge. Så det er jo rart nok, at man kan komme til tandviseren her i DK. Ja. Så man ikke skal rende rundt med smadret pløkker i kæften. En mand i kørerullestol. Så tror jeg bare, at jeg er den, der på vej hjem over igen. Jeg har i hvert fald ikke hørt andet fra Yberfyrsten. Jeg har ikke hørt, at jeg skulle tage mere på det vognløb. Det var bare den der tur der. Så nu har jeg skrevet færdig til ham, og jeg har gået over på mit eget vognløb. Så ja. Det må han selv ikke rode med. Jeg tror heller ikke, at den næste tur, det er en, jeg får alligevel. Fordi at den ligger fra en naboby til en... til Skibsted. Og det er 45 minutter frem og tilbage. Det tænker jeg ikke, jeg får. Hvad har jeg egentlig af køretid hernede? En time og 57. Ja. Yeah. Så er det hjem igen, og så redigerer vi videre. Vi ses. Senere. Lige før 12 børn, tænker jeg. Det må forhåbentlig være næste. Hvis Yberfyrsten ikke får flere tovlige idéer. Så er det sådan der. Flyt dig bipfod med smerter og bipfod med min voldsomme Volvo. Nej. Det er så træls, det er kun Volvo, man kan sige voldsomme Volvo med. Voldsomme Mercedes. Ej, det lyder ikke engang godt, det ligger ikke engang godt. Voldsomme Volvo. Er det voldsomme Volvo? Det er rigtigt. Og det var. Har sagt, vi ses senere, ikke også? Det har jeg sagt til jer, ikke også? Hvis I ikke har sagt det til jer, ikke også? Så gør jeg det nu. Vi ses senere. Okay, hej på dig. Spørg tit mig selv om, hvor heldig har man lov at være.
Jeg har lige været inde og få noget at spise og holde pause og redigere. Klokken er 12, og jeg er på vej op efter mine 12 børn. Jeg har kun ét 12 barn i dag. Den lille pige. På vejen ud af døren, der tænker jeg, giv vide, om jeg slipper for hende i dag. Er jeg mon så heldig at slippe for hende i dag? Er jeg så heldig? Jeg når lige at komme ned til Havelån. Starter bussen op, ind til næste stop. Hvem er det, der skider, der er lige at se det her på? Åh, jeg føler det faktisk lidt. Jeg kan ikke lide den pige, men jeg kører. Men jeg kan bare mærke, jo mere jeg har kørt hende, jo mere irriteret bliver jeg faktisk over hende. Og det er selvfølgelig ikke fair, for det er ikke hendes skyld. Men hun kan da åbne kæften og så sige nej. Sådan det, sådan livet. Livet, det er træls for mig som bussemand. Hvad jeg gerne vil sige, det er bare, at jeg fik hende en lille pige på jul over for Suldrup. Men mens jeg sad derhjemme og fik noget at spise, så jeg lige et afsnit med ham der, Christian Drastrup. Og Christian Drastrup, han siger noget rigtig godt lige her. Og det er en øvelse i at begynde at vlogge igen, mens der er mennesker, der kigger på. Det i sig selv er ret angstprovokerende. Det er jeg håber man godt går i det der. Ovenikøbet bare det, at han står og registrerer det, snakker om det, fortæller om det, at det er angstprovokerende. Og alligevel så står han midt i det. Det er eddermame godt gået. Jeg har dyb respekt for ham. Også bare det, at han går ud og gør det. Han filmer i butikker, han filmer stort set alt, hvad han gør. Hold kæft, jeg synes altså, han er dygtig. Jeg synes fandme, han er dygtig. Og det lyder åndssvagt, det ved jeg godt, men det synes jeg, han er. Det er jo ikke noget problem, det er bare noget, du går ud og gør. Nej, det er sgu ikke noget, du bare går ud og gør. Det kan godt være, folk, der render rundt med mobiltelefoner, det er en anden ting. Men så snart du ved, at du sætter mikrofon på, du gør noget for, at lyden den er bedre, du gør... Jeg gider ikke snakke mere om det. Jeg har sagt det så rigtig mange gange i de andre videoer. Pointen var bare her, at det var et skulderklap til Christian. Ja. Skulderklap til Christian Drastrup. Så har jeg sagt det. Okay. Tak. Det jeg vil sige, det er bare, at det er mega svært at forholde sig til. Altså, bare gør det. Du skal bare gøre det. Ja, det er meget nemt for dig at sige, synes jeg, føler jeg. Fra at tænke det til at gøre det, der har jeg sådan et... Tag ud til vestkysten, og så prøv at træde over til England. Det vil være tæt på, ikke? Så prøv at træde fra England og så til USA. Det er sådan, jeg har det. Altså, det er ikke bare lige et skridt, du tager. Det er ikke bare et skridt, du tager. Det er mange små babyskridt hele vejen ned over oceanens bund, og så hele vejen over. Og inden man er fremme, så man drukner i frygt og had. Nok ikke i had, men i frygten. Frygten for at blive dømt af andres øjne. Altså... Jeg synes, det er så blæret, han står i det og siger det. Det tager jeg edderspruderet med. Jeg kan godt nok bare have den totalt meget af, for det gør det helt åndssvagt. Og jeg ved godt, han har prikket lidt til mig og sagt, jamen du skal bare have lige, og så, det bliver mega godt og sådan noget. Og han synes allerede, han kan se en forandring. Jeg kan ikke se den. Jeg kan ikke mærke den. Jeg ved det ikke, hvad han snakker. Jeg ved ikke, hvad han snakker om. Jeg tror, han er fuld den dag, da han skrev den besked. Han er mega fuld. Men jeg vil bare sige, at jeg tager hatten af for ham. Jepper. Og så er jeg mega nysgerrig på noget af det udstyr, han bruger. Fordi nu har jeg købt nogle DJI-mikrofoner. Så jeg ved ikke, om det er generation 2 eller sådan et eller andet, men generation 2 har jeg hørt, at den kan du koble til. Og jeg ved ikke, om min er generation 2 til den der Osmo-gadget. Sådan så du faktisk, i stedet for at bruge lyden på selve maskineriet, så bruger du lyden. Men du kan også få DJI-mikrofoner med, og det ønsker jeg ikke. Det er jo fjollet at gå hen og købe noget mere, bare for at købe det. Og have nogle flere mikrofoner, så... Altså... Det forstår jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor mange mikrofoner, der kan sluttes til, så det er egentlig fuldstændig meget. Og jeg har været inde og kigge på priserne. Der er 1000 kroner til forskel, så får du lidt mere. Jeg kan bare ikke finde ud af, hvad det er, du får. Jeg vil gerne se det visuelt. Jeg vil gerne se det fysisk. Jeg vil gerne se et billede, der fortæller mig. Det her, det får du, hvis du køber den til 41. Det her, det får du, hvis du køber den til 52. Jeg vil gerne se forskellen. Spredt ud på et bord, lagt ud på et stykke papir, whatever. Kald det, hvad du vil. Og jeg har hele tiden tænkt på at få fat i et... Men det er mere til bussen, at den så kunne sidde og optage ind i bussen, fordi så kunne den få hele vejen rundt. Jeg har også overvejet at anskaffe mig et kamera, et sådan dashcam, men det skulle vende indad. Fordi samtidig sidder jeg bare og siger en masse mærkelige ting og sager, hvor jeg bare sidder og tænker, det kan jeg så godt have haft på video, fordi jeg aner ikke, hvorfor jeg kom hertil, eller hvorfor jeg sidder og siger, hvad jeg siger lige nu.
Og det er som regel, når den slukket, så sidder jeg i min egen lille verden og fyrer noget tarmgas af i store mængder. Men hygger og morer mig gevaldigt meget med det. Opdigter historier om måger, der sidder ude på marken. Altså køer, der står... fire heste, der står ved båsen til en enkelt hest, fordi den måske har slået en ski. Det er helt... Jeg morer mig. Jeg hygger mig. Jeg synes sgu, det er sjovt. Og det er det, der drejer sig om. Det er mig, og det, jeg synes, er fed og hyggeligt. Og derfor så tænkte jeg, det kunne være fedt at have sådan en til at sidde deroppe og filme indad. Fordi den kan jeg filme hele dagen, tænker jeg. Jeg aner ikke, hvor stor det SD-kort, der skal være på sådan en, for at den kan filme hele dagen. Men altså, jeg kører trods alt nogle nutter i løbet af sådan en dag. Så kan det bare være rart nok, at den så startede op. Når man kan godt få en, der er dobbelt, hvor den så vender både indad i kabinen og udad. Det har jeg også tænkt på at få fat i. Jeg har tænkt på mange ting et eller andet sted, hvad jeg skal kaste mig ud i. Det ved jeg sgu egentlig ikke. Fordi alt sammen koster sgu penge, du. Hvad fanden er det for noget, du? Ja, der er ikke nogen, der bare får jer ting gratis, du. Det synes jeg faktisk er for dårligt, fordi det kunne jeg godt finde på. Det har jeg faktisk gjort. Jeg har solgt et 600D for 600 kroner eller sådan et eller andet. Med et objektiv til. Og så Jimmys søns mor har jeg foræret et kamera. I ønsket om, at hun skulle begynde at bruge det. Hun har ikke gjort det indtil videre, fordi hun ikke har en computer til det. Nu står jeg lidt i et dilemma, fordi jeg har en computer, der står og laver ingenting hjemme med mig. Det er en bærbar, og hvis jeg endelig skal have noget, så skal jeg nok have en opgradering. Fordi at det software, og det 4K, og alt det der, jeg kører med, det kræver lidt mere, end det, som den kan levere. Men den kan sagtens redigere billeder, den kan sagtens gå på internet, den kan sagtens gøre mange af de ting, som hun står og har brug for. Men jeg kræver en stærkere maskine, fordi at jeg har 4K-udstyr, jeg gerne vil udnytte og benytte. For helvede, Brian! Jeg har 4K-udstyr, jeg gerne vil benytte mig af. Ja, sådan, tak for det. Jeg kører op efter 12 barn, så kører jeg hende hjem, og så har jeg fået hende lille pige på jul over i Sultrup. Jeg har lige afleveret 12 barn, og jeg er på vej hjemme, fordi jeg håber lidt, jeg kan nå at redigere. Bare lige 25 minutter, så kan jeg altså komme langt. Og hvad var det så, jeg vil sige? Så vil jeg sige, at i dag, der sagde hun noget omkring det der med, at man ikke skulle dømme på ens ydre. Altså for sjov skyld, narstreger, så spurgte jeg hende, hvordan så du egentlig mig? Du er bare nem at snakke med, siger hun så. Jo, men lad os prøve at gå tilbage til starten, da vi mødtes første gang. Kan du huske det? Ja. Yeah. Hun sagde ikke kvæk i de første 2-3 ture, tror jeg. Og i dag, der kævler hun løs, når hun har det godt. Og når hun er ovenpå. Og det synes jeg er helt vildt hyggeligt. Men hun skulle lige overvære 2-3 samtaler med min lille læbepige, som jeg henter. Og det har altså hjulpet mig fra at se, hvordan jeg egentlig var som person. Fordi det billede, hun har fået af mig, det var en hård type. Smykker, ringe, øreringe, skalle, skæg og hvad dertil nu hører. At det var det der grove billede af en mand, der måske bare spiste børn til morgenmad, middagsmad og aftensmad, ikke også? Og det var... Du er bare nem at snakke med. Nå, så jeg var altså ikke, som jeg så ud. Nej. Nå, okay, godt. Jamen, jeg skulle bare lige være sikker, fordi det har jeg nemlig hørt før. Jeg har nemlig hørt om børn, der før har sagt, du ser mega farlig ud, men når man først lærer dig at kende, så er du bare den mest vapsede, bamse, bløde, lækre, nem at snakke med. Fint med mig. Det rører mig ikke. Ikke det, Lina. Next big, gamle. Vi ses, når der skal hentes lille pige på jul. On the Christmas wheels. Kender I det der med, at man føler sig heldig? Man føler sig bare heldig på en sådan måde, at man tænker til sig selv, jeg kan godt lige nå hjem og redigere en smule minutter der, ikke? Jeg kan i hvert fald lige overføre det til PC'en, ikke? Altså, som jeg sidder der og klikker i brædet der, så ringer jeg til firmatelefonen. Dermed tænker jeg så bare, hvad nu? Hvad kan det nu være? Han kan ikke blive ved med at give dem mere. Jo, men det gør han jo nok. Brian, du skal skynde dig derovre, da. Nej, tværtimod. Øberfyrsten, han ringer, jeg tager telefonen, og jeg siger, ja, hvad så? Så siger han, du ved godt, hende der på jul der. Yes, Jeg bare glemmer hende. Bare glemmer hende? Ja, bare glemmer hende. Jamen, consider it done. Og så går der faktisk ikke mange stunder, fra at jeg får en besked fra hende. Jeg plejer at have den lille fast lokaltur her klokken 14. Jeg skal ikke hente i dag. Nå, jamen, så redigerer jeg sgu da bare færdig. Så nu er jeg færdig redigeret helt frem til, hvor jeg har nu, eller hvor vi er nu, der hvor jeg sætter mig i bussen, og så til vi har samlet skolebørn op. Så det vil sige, at jeg skal hjem og redigere 2 klip, og så er jeg good to go.
op med dem på nettet. Problem løst. Benetto Bambino. Jeg har så en søster over fra Sjælland, der har spurgt mig, om jeg ikke kan hjælpe hende med noget grafik, eller noget grafisk grafik. Og jeg aner ikke, hvad det går ud på, eller noget som helst. Men eller jo, det gør jeg lidt. Hun vil gerne have hende og hendes veninde, de danser. Og så veninden skal så have det her hoved på af venindens søn. Fordi han skal konfiskeres. Og så tænkte jeg, det skal jeg da prøve at se, om jeg kan arbejde med. Jeg kan ikke love noget, men så tager vi den derfra. Og så siger hun, så vil hun gerne have det der, det der, det der, det der. Så siger jeg, altså, så længe jeg ikke skal track det der hoved en time, en halv time, 20 minutter, så kan vi måske godt snakke om det. Jeg skal bare lige se, hvad det er for noget, jeg kommer ind til først. Og jeg kan ikke love, at jeg kan gøre det, men jeg kan gøre mit bedste. Og så kan vi tage den derfra. Jamen, det vil hun gerne. Nå, jamen, så prøver vi sgu det. Det prøver vi. Så her i weekenden, der skal jeg så, hvad skal jeg egentlig? Jeg skal redigere for min søster. Jeg skal livestream, og jeg skal ud og tage billeder søndag, hvis vejr er til det. Redigere video for min søster, ud og tage billeder og livestream. Nå ja, og så skulle jeg også finde billeder til at lægge på min harddisk, men det er jo det, jeg gør som livestream i den her weekend, tænker jeg. Jeg tænker ikke, jeg gider at spille den her weekend. Jeg ved det ikke, før jeg sidder der. Så må vi tage den derfra. Jeg har fået vendt fuldstændig op og ned på det der tastaturkeyboard der, eller det der dit. Så jeg ved jo faktisk ikke, om jeg kan huske det hele. Nå, det var lige meget. Pointen er, at det er det, der kommer til at ske i weekenden. Og nu er jeg på vej over for at hente mine skolebørn for at køre dem hjem. Og når jeg har kørt dem hjem, så har jeg fri, og så skal jeg hjem, og så skal jeg redigere færdig, og så op på nettet. Og så er det, så får jeg forhåbentlig, måske, muligvis, en aften, en lang aften, før jeg skal i seng. Det kunne være syre, det ved vi ikke, om det sker. Det var de sidste par aftener, der synes jeg bare lige pludselig, at jeg kigger på klokken, så har jeg bare sagt 19 et eller andet, og så har jeg bare tænkt, hvor anden blev tiden af, mand? Og jeg aner det ikke, jeg har ikke fundet den igen. Jeg sidder bare og tænker, der er noget galt her. Hvor blev tiden lige af? Hvem har taget min tid? Hvad skete? Hvem er tidsrøveren her? Jeg er den her smutte, og så vil jeg høre noget musik, og så ses vi senere. Okay, godt. Ja, det beklager jeg godt nok mig, men jeg har travlt med at komme hjem, for jeg skal tisse. Jeg har travlt med at lukke den bitte bofod ud. Jeg har travlt med den der bitte bof. Og så har jeg travlt med at forhandle os. Så jeg beklager mange gange den her mærkværdige form for lukning, der ikke foregår ude i bussen, som den har gjort på det seneste. Hvilket et eller andet sted er rart nok, fordi så får man lukket og slukket derude. Men de skulle lige hilse på hende der. Ja? Ja. Ja, det skulle vi. Skulle lige hilse på hende. Men hun har ikke tid, fordi hun leger med bifuglen. Det ser så fedt ud, når hun gør det. Det der slalom og swingning, eller hvad det er for noget. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Og så skal jeg nok lige hilse på mit ben. Ja, ja. Jamen, jeg er heldig, Kirsten, det ved jeg godt. Jeg er heldig, det er helt vildt. Ja. Giv den sådan en kærlighed for at dele din sære buff. Giv den sådan en kærlighed for at dele din sære buff. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er jo den danske brumbas. Hold den flyvende. Lige. Ja, og knald hammerne god weekend også til jer. Ja, knald hammerne god weekend til jer også. Vi ses på mandag. Hej så længe. Moin. Og god weekend. Og kom nu ind i weekend, hvis du har lyst og tid. Kom ind forbi min streams og sig hej, hvis du har nogle spørgsmål eller et eller andet, du tænker. Det kunne være fedt at få brændt af, eller det kunne være fedt at få spurgt ham om, eller han bare en kejl. Så kom derind. Vi ses.